Lifestyles juletrøjer har altså lige ramt shoppen. Du kan også finde BF Lifestyles' to populære adventskalender, samt alt andet super lækkert merchandise på shoppen. Hop ind på BF Lifestyles shoppen nu, støt kanalen. Dit køb gør en kæmpe forskel, og gør, at vi kan opgradere vores content her på kanalen. Huha, det er ved at være lang tid siden, jeg har haft et kamera i hånden. Det er ved at være 14 dages tid siden, tror jeg. Som I kunne se, så er Lamborghinien kommet super sikkert til København, takket være Kronborg Exclusive Transport. Så tusind tak til Michael og Henrik endnu en gang. Lamborghini i København, de har fejlsøgt på bilen, og de har fundet en del fejl. Nu er det ikke det, den her video her, den skal handle om, men Lamborghini i København, de har fundet fejlene, hvorfor bilen ikke kunne starte. Så nu starter bilen altså med det samme. Lige så snart du går ud og tænder på startknappen nu, så tænder bilen. Batteriet, det bliver heller ikke afladt mere. De har også fundet fejlene på gearkassen, og der er rigtig, rigtig dårlige nyheder. Ja. Det er en bombe, der bliver sprunget, kan jeg godt sige. Igen, vi skal ikke få meget ind på det, men der kommer en video, hvor vi laver en opdateringsvideo omkring alle de ting, der Lamborghini har fundet med Lamborghini Aventadoren, og det ser ikke godt ud overhovedet, så ja. Vi har en masse ting, vi skal i dag. Det involverer den her, vi skal op i hallen nemlig. Vi skal lige have sat den her til eklipsen. Vi skal nemlig ud og lave en masse fedt med eklipsen i dag. Det er sindssygt dårligt vejr, og vi skulle altså gerne lige have tørvejr til, når vi skal ud og lave det her med eklipsen, som vi skal i dag. Og nu kom Kasper. Goddag. Hvad er for noget lortevejr? Ja, jeg har lige sagt det. Jeg kigger jo lidt, hvis det er, jeg skal i med Lamborghinien, ikke? Ja. Kigger jo lidt på andre biler. Ja. Sådan. Altså, Aventadoren, det er min drøm at kunne beholde den, men som vi jo nok også godt ved, så er det nok en mulighed, at den skal væk, ikke? Så jeg kigger sådan lidt efter nye biler, og en af bilerne, det er en Audi A8. Ved du, hvad der er fed ved den? Hvad fed ved den? Der er luft under ovenpå. Ja, prøv lige at tjekke, hvor lav den er. Kasper, han mener, at vi skal køre derop, selvom at hallen, den faktisk ligger lige i baghaven. Ja, græsset er ret langt. Der er faktisk rigtig mange, som egentlig bliver lidt overrasket, når de egentlig kommer her hjem for første gang, og egentlig ser, at hallen faktisk ligger i baghaven. Der er rigtig mange, som egentlig tror, at vi skal køre et godt stykke for egentlig at nå hen til hallen. Realiteten er faktisk, at hallen den ligger lige i baghaven. Men imens vi lige sidder i bilen, så har jeg faktisk lige en anden ting, som jeg lige synes, vi lige skal hurtigt ind på her. En flexleaset bil er altså ikke bare en bil, du lejer. Man kan sammenligne det lidt på samme vilkår, som hvis du går i banken og låner penge til en bil. Så er leasingselskabet altså egentlig bare din bank. Så det vil sige, at du har finansieret en bil uden afgift, og så betaler man en procentdel af registreringsafgiften, den betaler man hver måned. Men bilen uden afgift, den har du altså finansieret. Så det vil sige, du står selv for reparationer, du står selv for forsikring, du står selv for at sælge bilen. Så du kan ikke bare aflevere bilen tilbage, selvom det selvfølgelig ville være super lækkert, bare i for eksempel min situation lige nu, man har en bil, der er defekt, at man så bare kunne aflevere den tilbage. Det ville da være super lækkert, men sådan er realiteten ikke. Jeg skal selv sørge for at få den lavet. Jeg betaler selv forsikringen på bilen. Jeg skal også selv sælge bilen, fordi jeg har finansieret bilen uden afgift. Ligesom hvis du gik i banken og lånte penge til en bil, jamen så kan du heller ikke bare smide den tilbage til banken, når du gider have den med at sige, hey, nu gider jeg ikke have bilen mere. Nej, du skal selv sælge bilen. Der er rigtig mange i Danmark, som misforstår, hvad flexleasing er, og som egentlig bare tror, man egentlig går ud og lejer en bil. Et godt eksempel, det er, hvis mig og Kasper, vi skal til Tyskland, vi har ikke nogen bil at køre i, eller vi skal, ja, lad os sige, vi skal til Nürnberg ring igen. Vi har ikke nogen bil at køre i, vi går ind og googler udlejningsselskab af biler. Vi kan ud og hente en bil. Når du kan ud og leje en bil her, så betaler du et ekstra antal tusind for at leje bilen i et par dage. Når vi så kommer tilbage til det her udlejningsfirma, jamen så vi har jo ikke selv skulle forsikre bilen i den her periode. Vi har heller ikke selv skulle betale forsikring for den. Vi har ikke skulle betale for reparationer, hvis der nu skete noget undervejs. Eller når vi kommer tilbage og afleverer bilen tilbage, jamen, så skal vi jo ikke selv sælge bilen. Altså, så afleverer du jo bilen, fordi du har lejet bilen i en periode. En anden kommentar, jeg lige hurtigt vil svare på, det er, jeg slår subscribe-knappen fra, fordi du fjerner alt, hvad jeg godt kan lide på din kanal. Hvis man vil unsubscribe her på kanalen, fordi jeg sælger en bil, så er man heller ikke den rigtige følger, som skal følge kanalen her. Kanalen her, den har haft mange biler, projektbiler på kanalen. Der kommer mange flere projektbiler i fremtiden også. Og der bliver altså bare skiftet ud i ny og næ. Vi kan ikke blive ved med at have alle biler. Så igen, fremtiden med hallen, hvor vi holder lige nu, fremtiden med den, det er jo også, at vi kan få et projektbil ind, lave den, lave content med den, sælge den, ny bil ind, projektbil, content, sælge. Det bliver altså bare sådan, det kommer til at være. Selvfølgelig kommer der nok til at være nogle biler, hvor jeg tænker, okay, den vil jeg gerne beholde, den vil jeg gerne have i min privatsamling.
når økonomien er til det. Men når økonomien ikke er til det, jamen så bliver man jo nødt til at sælge bilen for ligesom at skabe likvid til et nyt projekt. Og det er det, jeg vil nu, fordi at i sidste video, der satte jeg Eclipsen til salg, den er ikke officielt til salg, men jeg lagde en føler ud. Det kræver det bare, for at vi nogle gange kan få realiseret nogle af alle de andre drømme her på kanalen. Kasper, jeg har trykket på portåbner nu. Vil du hive op, mand så? Perfekt. Okay. First impression. Hold da kæft. Der er rod. Hvad? Nej, det er fint herinde. Det er jo derinde, der kommer glaskontor. Og ved du hvad? Jeg har faktisk haft et firma ude og kigge på hallen, som måske gerne vil lave epoxygulv herinde. Ja. De har givet en pris på det. Det er lidt dyrt. Samtidig med, at det er egentlig også er en god pris, de har givet. Men det koster altså lidt at få lavet på så mange kvadratmeter. Ja. Men det er nok første step i projektet, der for epoxygulv på herinde. Men du har fået fjernet en masse, kan man sige, lort herover og her. Ja. Der er sgu blevet rimelig godt herinde. Ja, kan du ikke se muligheder i det nu? Nej, jeg kan se muligheder. Jeg tænker, at næste video, der kommer her på kanalen, det bliver altså part 2 af projekt Bygger Danmarks Fedeste YouTube-univers. Og der skal Kasper og jeg altså i gang herinde. Nå, men det videoen skal handle om i dag, det er altså Eclipsen. Og som vi snakker om før, så er der bare nogle gange nogle ting, man bliver nødt til at sælge for ligesom at, ja, grinde. Det var ikke meningen, jeg ville have solgt den bil her, det har vi snakket om. Men lige nu, der er situationen bare sådan, at jeg nok er nok, ja, jeg er sgu nok lidt tvunget til det. På grund af hele situationen med Lamborghini Aventadoren. Så det vi skal nu, det er, at vi skal have pillet den underlæb der af. Og så skal vi altså have den her carbon underlæb på. Hvordan fanden gør man det? Watch and learn. Watch and learn, okay. Men vi skal hæve den, så man kommer ind under, eller hvordan? Vi skal hæve bilen, så vi kan få fælden af. Så vi skal have fælden af for at kunne skifte den? Ja, fordi så skal vi ind bag inderskærmene herinde. Ja. Så det vi skal have, det er, vi skal hæve bilen, vi skal have fælden af, så vi kan komme herind, pille inderskærmene af. Og komme ind og skrue forkofangeren af. Og det kan vi ikke bruge af carbonarmer på nu. Ja. Vi skal nok se, om vi kan finde en træklods, som vi kan køre bilen op på. Ja. Som hæver den. Og så kan vi få nogle dunkere. Ja, vi har ikke nogen træklodser. Igen, det er fordi, at værkstedet hop, det er jo ikke lavet sådan som et værksted endnu. Vi har fundet en løsning, lad os sige det sådan. Vi har fundet en lille løsning. Vi har lige taget en mursten ind under. Og så håber vi på, at vi lige kan skubbe den op på den. Ja. Det er nok mere min ryg, der sætter grænser for, hvor meget. Det er jo en af grundene til, at vi også skal have en lift. Hold nu kæft, du er blevet skidt. Ja, og du. Det er så også en af grundene til, at man gerne vil have epoxygulv på. Ja, så epoxygulv og en lift. Og jeg har faktisk et firma, der har kontaktet mig angående det glasparti, der er til. Det er til? Yes. Ja. Så han kom måske i weekenden og kigger. Så der er allerede nogle firmaer, der sådan er budt ind på ting derinde til. Jeg tænker, at hvis vi får epoxygulv på derinde, og vi får lavet det der glasmonstrum, så er vi ret godt på vej. Ja, så kan vi egentlig allerede til at begynde at rykke op, og ja, begynde at arbejde op. Så mangler vi egentlig bare lidt loftet. Så er det loft og væg, ja. Vi skal have beklædt, og så er det jo egentlig bare generelt en inventar. Men er der ikke meget koldt herinde om vinteren? Jo, men der skal vi have skal have noget varme heroppe. Ja, ja. Ja. Vi skal have bilen op på bukke, fordi vi skal have begge fælder af på samme tid. Vi skulle gerne have bilen til at stå fra jorden i begge sider. Den gik eddermame hurtigt ned, den dundekraft her. Er det svært at få den ind? Ja, men det er fordi de der carbonsplitter, de går så langt ind. Havde jeg vidst det her, så havde vi altså bare skruet den der underlæb der fast, og så måtte vi vente med det der, til vi kan få en lift. Se, så har vi den op. Jeg kunne faktisk lige tænke mig, inden vi piller fælder og alt det der af, ikke? Ja. Kunne det godt være, at vi lige skulle pille den her underlæb her af? Det kan måske egentlig godt være, at vi kan sætte den på, uden at skal have forkofangeren af. Ja. Det kan vi fandme godt, Kasper. Kan vi? Det er luksus. Sparer vi tid. Vi kan godt komme til herinde bagfra. Ja. Det der er vigtigt, det er, lige nu der sidder den med selskeren og skruer den og lort. Ja. Det vi skal, det er, at vi skal have boret nogle huller, og så skal vi nogle skiver og en møtrik. Mm. Og så en gevindstang, sådan at det bliver sat ordentligt fast. Ja, så det bare sidder der? Ja, så er det bare lige, om vi kan holde carbonunderlæben op, hvor den skal være. Ja. Normalt så vil jeg jo tage fronten af, lægge den ned på carbonunderlæben, og så skrue den fast. Mm. Så det bliver lidt mere vanskeligt at tage den på måske, men vi sparer selvfølgelig noget tid. Så, den der. Af med det lort. Altså så i bilen, den ser faktisk rimelig fed ud. Ja, men når bilen så kommer ned, så er den mega nøgen. Er den nøgen så? Ja, meget. Altså når den hænger herovre, så ser det meget fedt ud. Jeg synes også, der mangler noget nu. Prøv at se, hvor høj den er foran kontra siderne. Ja, hvis man ser den her fra siden af, så... Ja, det er det. Ja, det ser mærkeligt ud så. Underlæber, det er bare den must, når man bygger en bil om. Skal vi se, hvordan den passer? Ja, det bliver fedt. Ser det godt ud? Det ser fucking fedt ud. Så er vi klar til lige at prøve at få underlæben monteret. Og det vi gør, det er, at Kasper han lige holder den op.
så giver jeg den lige en selvskærende skrue herinde. Det er omkring. Bare lige for, at den lige bliver holdt på plads, og så kan vi så justere den ind, og så montere det med de rigtige skiver og møtrikker og så videre og så videre. Så det er lige planen, det vi prøver nu, ikke? Du må lige justere mig, ja. Ej, det kommer til at se godt ud, det der. Ja. Shit, det ser godt ud. Lige nu sidder den jo kun med selvskærende skruer. Ja. Og det vi skal nu, når den sidder med de selvskærende skruer, så har vi den jo bare klodset op. Ja. Så skal vi til at bruge rigtige huller og montere den med de rigtige møtrikker, skiver og så videre. Og der skal sidde mange af dem? Det skal vi sidde hele vejen rundt, okay. For at den sidder ordentligt. Og før der sad den fast med selvskærende skruer? Før sad den nemlig fast med selvskærende skruer. Okay. Og det er bare sådan en midlertidig løsning. Men fuck, det ser godt ud. Ja, det er jo sindssygt. Prøv lige at tjekke det der. Fuck, det ser godt ud. Vi har lige nogle ting, vi lige kan gøre, imens bilen den får strøm på. Vi skal ud og hente bolde, skruer og møtrikker, og så skal vi ud og hente nogle temporthækker. Den skal så meget laves, inden vi begynder at gå fuldtid heroppe. Ja, så bliver vi syge. Udover det, så har vi lige nogle plader, vi skal ud og hente til eklipsen, så vi også skal komme ud og ramme vejene. Fordi at vi skal nemlig ud og have taget nogle billeder af eklipsen i dag. Som vi kan bruge i en salgsannonce. Og nu har jeg lige stadig sagt, at jeg ikke vil af med bilen. Og det vil jeg egentlig heller ikke, men igen, vi har snakket om det før her på kanalen. Jeg kan altid fortryde, ikke Kasper? Altså jeg kan altid sige, okay, jeg sælger den ikke, hvis der kommer en køber. Der har været pænt stor interesse i eklipsen faktisk. Da jeg satte eklipsen ud til salg, eller sådan lagde en føler ud på der eklipsen, der lagde jeg også en føler ud på min Dodge Viper. Og jeg har allerede fået et bud. Jeg sælger den dog ikke til den pris. Jeg har fået et bud på 380.000. Og har egentlig været inde og undersøge markedet nu, og egentlig fundet ud af, at de går for 450-500.000. Så jeg kan godt se, at der skal vi lige lidt højere op endnu. Men jeg kan se, at det stiller rigtig mange spørgsmålstegn ved mange af jer. Og jeg kan egentlig godt forstå det, fordi hvorfor lægger jeg lige pludselig Viberen ud til salg også? Og igen, det er fordi, at mig og Kasper, vi har en del drømme, som vi gerne vil have realiseret oppe i hallen. For ligesom at opgradere det content, som kommer her på kanalen. Og så igen, ja, jeg ved ikke, hvor mange af jer har sagt her på kanalen. Men igen, så har vi situationen med Lamborghini Aventador. Og igen, jeg ved ikke, hvad der overhovedet er hale i det hele lige nu. Så jeg har ikke sat bilen til salg, jeg har bare lagt en føler ud. Der har været en pæn stor efterspørgsel faktisk på både Eclipsen, på Viberen, og ikke nok med det, så har jeg fået et bud på min Toyota Supra også. Og det er nok den bil, jeg vil sælge som den sidste bil, altså i min samling. Viberen og Supraen er nok biler, jeg egentlig altid har sagt til mig selv, at dem vil jeg aldrig sælge. Dem vil jeg tage med i graven, ellers så skulle ja, sigerne af dem. Men igen, jeg har fået et par bud på Viberen, og jeg vil sige, kommer det rigtige bud på Viberen, så på grund af den situation, vi står i lige nu, så kan det altså også godt være, den ryger. BF Lifestyle er en virksomhed, og som jeg har sagt, så de biler, der ligesom er på kanalen, skal give mening til det content, der også er. Altså bilerne skal generere noget content til kanalen, det skal generere penge til kanalen, før at det kan forsvare at have bilerne. Det var noget andet, inden jeg startede på YouTube, hvor jeg havde Viberen og 350Z'eren osv. osv. Det var biler, jeg havde privat, og det var ikke noget, jeg sådan skulle tænke over, at der skulle generere penge. Det var biler, jeg havde købt og bare betalt. Og så var det egentlig bare min privat fornøjelse, kan man sige. Og BF Lifestyle blev en virksomhed, jamen så de biler, der er på kanalen, de skal også bare generere det content, som ja, det skal køre rundt, der skal det content ud med bilerne. Og hvis en bil ikke kan generere content og økonomi i virksomheden, så kan jeg ikke forsvare at have dem. Igen, der er nogle masse overvejelser i det. Jeg har fået bud på Eclipsen, jeg har fået bud på Viberen, og jeg har fået bud på Supraen. Jeg kan garantere så meget, at den Supra, den ryger ikke nogen steder. Men og nu skal jeg passe på med, hvad jeg siger, fordi at, hvad nu, hvis jeg så lige pludselig skifter mening en gang og sælger den? Det må man nok hellere passe på med. Det har jeg faktisk lært af TJ Hunt, han har også flere gange sagt, at den her bil jeg sælger ikke. Og så har han alligevel solgt den. Alarmen fuldt tilkobles. Så er vi klar. Skal jeg fandme ud og køre lækker vogn her. Den dag vi får et samarbejde med et leasingselskab, så kommer vi begge to til at køre rundt i fede biler, Kasper. Det glæder mig til. Så fik vi lidt. Lidt stumper her. Inden det. Inden det vigtigste. Ja, inden vi lige skal hjem og arbejde, så skal vi lige... Højdepunktet på dagen. Ja, lige præcis. Vi skal nemlig ud og have frokost. Jo, så er der frokost. Så fandt vi mad. Det er allerede lækkert. Det er faktisk sjovt. De har fået sådan en ny... Nu laver vi jo reklame for dem, Kasper. Ja, nu laver vi reklame. De har fået sådan en ny burger, der hedder et eller andet. Hvad er den hedder? Det ved jeg ikke. Men i hvert fald, den er super lækker. Det er sådan en limited en. Med, den er sådan lidt spicy og lidt krydder og sådan. Det er ret lækker. Så nu skal vi have noget at spise. Så er der kommet en ny pakke! Wow, skal vi lige åbne, eller hvad? Hold godt. Oh shit. Cinematic B-roll.
Som rigtig mange af jer ved, så elsker jeg modelbiler. Og derfor er jeg faktisk ved at starte noget op, hvor at jeg laver et nyt firma, som sælger eksklusive modelbiler. Det er fucking nice, ikke? Det her det er faktisk den første bil, jeg har solgt. Hvor er det sindssygt. Prøv lige at overveje den. Her der står der nummer 11 ud af 198. Ja. Jeg har nummer 33 ud af 198 herude. Sådan endnu mere. I min egen private samling, den kommer jeg ikke af med. Nej, men det er nummer 11, så den her skulle du mere være. Prøv at komme er det, her. Er det, jo lavere nummeret er, jo mere er bilen værd. Jo, altså for nogen er det jo ikke også. Ja. Jo lavere nummer. Hvis I siger 1 ud af... Du ved, den første, der lavede, det må være mest værd. Ja. Ja. Men var den sindssyg, hva'? Ja, det er fed. Det jeg faldt for ved den her, det er jo gulddetaljerne. Og der kan I så se det her om, jeg ved ikke, du kan filme det, men det er nummer 33 ud af 198. Det er ikke den der lille bil med det, der er kommet i, den der podcast. Yes. Det fede ved det her, det er jo så, at den her bil her, den solgte jeg faktisk på et Instagram-opslag. Jeg lagde et Instagram-opslag ud med, at jeg havde den her bil her med en pris. Og der blev ikke pruttet om prisen. Der var en, der skrev, der var faktisk flere, der skrev, der var interesseret i den. Men der var en, der skrev først, og han havde selvfølgelig første ret på den. Og han købte den til prisen. Og vi er tilbage ved Eclipsen. Så nu er der kun én ting at gøre, og det er at få skruet underlæben ordentligt på. Shit, okay, jeg havde helt glemt, hvor sindssygt det ser ud. Hvor er det så sindssygt en underlæbe, det her. Nå, vi er lige ved at være klar til at få underlæben på nu. Og sådan som det kommer til at foregå, så kommer vi... Vi har selvfølgelig lige skruet underlæben fast nu. Bare lige for, at den lige kunne holde sig på plads, der hvor den altså skal skrues fast. Det vi så gør nu, det er, at vi borer et hul herinde, op igennem carbon, underlæben herinde, op igennem forgofangeren, og så sætter vi en, en gevindstang i op under, med en skive på, og så en... Giver det mening? Så spænder vi den nemlig fast. Den her, den kommer op igennem hullet, og så sætter vi den her på, ovenpå, ja. Og så skruer man den fast. Og så bliver det så trykket sammen og holdt fast. Så det er egentlig bare det, vi skal i gang med. Det er sådan lige med at ramme herinde uden. Altså det er om at føle sig frem. Ja, tak. Den er færdig. Ja. Er vi? Ja. Er du sikker? Ja, kom ind. Oh, damn! Fuck, det ser godt ud. Nej, det ser fedt ud, mand. Kasper, prøv lige at se, hvordan det ser ud her. Prøv lige at se, hvor aggressivt det også er derude. Ja, det er stilet. Fuck, det ser fedt ud. Jeg er vild med det, at man lige kører ind der. Ej, hvor er det fedt. Prøv lige at komme herover. Fed bil. Det er stille. Men jeg skal sabe vaskes. Ja. Det går beskidt. Men det er det, vi skal nu jo. Vi skal ned og vaske bilen. Vi skal i vaske selv. Ja, lige præcis. Og det bliver faktisk lidt lækkert med den her. Ja. Det er faktisk første gang, jeg skal med at vaske selv i Esbjerg her. Er det det? Ja. Vi prøvede jo i Kolding, hvor det var min fejl, at det var lort. Ja, lige præcis. Så får du, nu får han at se, hvor fucking godt Esbjerg er i forhold til alt andet lort. Altså, min holdning til at vaske selv lige nu, det er shit. Ja. Det fungerer ikke. Det kan jeg godt forstå efter det andet lort. Ja. Du har hørt det der. Den kører ikke. Den kører overhovedet ikke klar. Men der er så næsten heller overhovedet ingen brændstof på. Mm. Og bilen holdt stille i sindssygt lang tid. Ja. Så... Skal vi bare tanke den? Jeg tror, vi skal bare tanke den, og så lige prøve ud og lige at prøve at køre motoren. Altså lige... Ja, køre den varm. Den kører ikke helt, som den skal. Den hopper og sprutter godt nok lidt. Og det gjorde den altså ikke sidst, jeg var ude og køre i bilen. Og jeg kan se, at benzinmåleren derinde, den står helt i bund. Så jeg håber, at det er fordi, den virkelig kører på dampe lige nu. Jamen, jeg tror, at det er tændrørene, der står til udskiftning. Så vi er lige på vej ud for at vaske bilen nu. Og så skal vi have taget de her billeder, vi skal bruge til den her salgsannonce. Selvom jeg ikke har lyst til at sælge bilen. Og jeg forholder mig rettighederne til ikke at sælge den, lad os sige det så. Men vi laver en salgsannonce, så må vi se, hvad der sker. Men de billeder skal vi ud og have taget nu.
Så når vi kommer til Esbjerg og lige har vasket bilen, så prøver vi lige at købe nogle nye tændrør, fire nye tændrør til den. Få dem skiftet ud, og så får vi at se ad, om det er det, der gør, at den gnister lidt dårligt. Fordi jeg kunne godt have mistanke om, at det er fordi, den ikke leverer den gnist, den nu skal. Vasket i klipsen, og nu skal vi til Hansen og købe nogle nye tændrør, som forhåbentlig gør, at den ikke er ved at gå ud hele tiden. Velkommen til. Jo, tak. Så er du for ny bil. Ja. De havde kun tre tændrør, så vi har købt tre tændrør, og så må vi prøve at skifte de tre af dem, og så ligesom udelukke, hvad for en der er i stykker. Ja. Det er altså ikke mig, der åbnede den. Nej, what the fuck? Nå. Et tændrørs nøgle, og så noget Umbraco, selv for at vi også lige kan skrue ventildæksler deraf. Yes. Så det blev lige 300 kroner bare for at komme ind og skifte tændrør på en Eclipse. Fedt. Så vi håber, det er det. Ja, det har været med at virke nu. Tjek, hvor meget vand der ligger der. Holy crap, man. For helvede. Skal jeg ned til tændrørene? De sidder hernede under det her dæksel her. Dun, dun, dun. Oj, der ligger meget vand dernede. Prøv at se herinde, Kasper. Prøv at se dernede. Der er sygt meget vand i ned til tændrøret her. Ja, okay, nu spørger jeg bare dumt, men hvordan fanden kommer der vand derind? Ja, det kan løbe ned igennem, og så hvis der er en eller anden af dem her, der måske er utæt. Det er jo en utætning. Prøv at se, hvor nasty den her den er. Så det er den, der gør, at det hele lyder underligt? Ja. Okay. Det er det. Så det skal vi have renset, og så smider vi de nye tændrør i. Ja. Og så håber vi på, at det er... Er nok til det. Ja. Okay, men fedt nok, vi har fundet ud af, at jeg faktisk kan se det. Er i hvert fald fejlen, det der. 100%. Det er ikke det samme med Lamborghini, hvor vi tænker, står og tænker, fuck er det her? Det her, det er lidt nemmere at selv at rode i, det vil jeg sige. Det kan vi godt lide. Ja, det er også... Jeg vil faktisk sige en ting. Efter at vi har fået ud i klipsen ud at køre i dag, vi lige har fået den her carbon underlag på det her. Jeg blev mindt om, hvorfor det er, jeg elsker japanske biler. Hvorfor det egentlig var, jeg elskede japanske biler. Jeg er gået meget over i den her superbil og sådan noget, fordi jeg synes, det er fucking fedt. Og det er det. Men da jeg var yngre, der elskede jeg japanske biler. Fordi man kan customize alt det her. Også fordi jeg har lagt den her føler ud omkring bilen, der var til salg. Og jeg har blevet sådan, jeg har ikke lyst til at sælge den osv. Og det er fordi, jeg bliver mindt om, hvor mange timer, der er blevet brugt på den. Hvor mange penge, ikke fordi pengene har noget at sige egentlig, men der er brugt mange penge på den også. Men følelserne i, at man har lagt i projektet. Altså alle de her ting. Jeg har personligt gjort den her bil her så meget, så den er mig. Og det er nemlig det, jeg altid elsker ved japanske biler. Som vi også snakker om, når hallen den er færdig og alle de her ting, så er det sådan nogle projekter her, der kommer sygt meget af her på kanalen. Det er sådan noget her, hvor vi customiser sådan nogle biler her. Selvfølgelig skal vi også have Lamborghini, og vi skal Ferrari og alle de her ting her med os. Ja. Det skal vi, og på et eller andet tidspunkt kunne det være fedt, hvis vi kunne lave projekter med en Lamborghini eller en Ferrari med sådan noget her også. Overvej det. Nå, vi har lige haft besøg af politiet. Det var en civil vogn og en civil motorcykel og en civil politipatruljevogn. Ja. Men de kom lige hen og spurgte ad, hvorfor vi holdt her og tjekkede lige op med hvad det hedder godkendelser til at køre med prøveplader og så videre og så videre. Og jeg sagde at jamen for det første så har vi et motorproblem. Jeg skal også lige ud og have til at stå bilen igennem om den kører som den skal. Inden at bilen den skal sælges, det giver lidt sig selv. Jeg kan ikke sælge en bil, hvis den ikke kører som den skal. Så det har været godt lige at komme ud og teste bilen. Fundet det her problem her med tændrørene. Få det lavet. Derudover så vi selvfølgelig skulle gøre bilen ren. Fordi at vi skal lave nogle fede billeder. Der skal bilen være ren. Og så skal vi ud og tage de her billeder til en salgsannonce. Så vi havde alt vores på det rene, heldigvis. Ja. Og det er meget vigtigt. Når man for eksempel kører med prøveplader osv. osv. så er det super vigtigt, at der er styr på tingene. Fordi at det er altså noget, som man bliver slået hårdt ned på, hvis der ikke er styr på. Nu venter vi lige på, at Tobias han kommer tilbage, så vi lige kan få skiftet tændrør på bilen. Og så håber vi, at den kører, som den skal. Og så skal vi altså ud og have taget billeder. Alt det her, det har lige trukket lidt ud, så det egentlig blev mørkt, og det var meningen, at vi ville have taget billeder i dagslys. Så nu har du puttet en ny i? Der er i hvert fald en ny i der. Så jeg tænker lige at skifte de første tre her. Yeah.
før der var det sådan helt altså der kunne slet ikke holde sig i gang. Ja. Nu kører det som skal. Sådan, det er luksus, mand. Det er det, der er så lækker ved japanerbiler. Det er det, er så lækkert at rode i. Så er vi kommet frem til lokationen. Vi holder samme sted, som vi gjorde, da vi skulle filme noget til Lamborghini-videoen. Og hold kæft, den ser godt ud her. Hvad siger vi til den? Det er savn i orden. Hvad siger du til underlæben? Det kunne ikke sidde bedre. Det kunne du bare ikke. Jeg synes, den der detalje med, at den sådan lige går ind her og sådan noget, det giver altså totalt aggressiv look. Men prøv at se sådan noget, det her, hvordan det er, det flugter til siden. Ja, også, det ligner bare ned, ja. Det er så fed en detalje, det kan jeg sige dig, mand. Det er lækkert. Vi er lige ved at tage nogle billeder igen. Det er altså blevet en del mere mørkt, end hvad der egentlig lige var planlagt til det her. På grund af de problemer, vi har haft med bilen, så er det blevet lidt mere mørkt. Vi har fundet en tank, hvor der er lys, og der har Kasper også lige fået taget noget video. Han har lige fået taget nogle billeder af bilen. Så tager vi ud om et par dage. I dag der er det mandag, og onsdag der tager vi lige ud og skyder et par billeder i dagslys med bilen også. Men vi får lige det ud af det, vi nu kan i dag, når vi altså har hævet den ud og lige har fået den vasket til, at vi kunne få taget de her billeder. Kasper, han er lige inde og pis, og eller skal man sige tis, lyder det ikke lidt mærkeligt? Kasper er i hvert fald lige inde og få afladet vandet. Så kom Eclipsen hjem i garagen. Skal vi lige kigge på den? Og især lige med den nye underlæb her. Holy moly crowly crap. Ej, det er altså det her fuldan bilen. Jeg har været i tvivl om, den her underlæb skulle på. Igen, fordi jeg synes, den anden den var pæn til den. Men jeg kan godt se, at når man står her, så giver det altså det helt rigtige, hvad det hedder? Look. Ja, det helt rigtige look med, at underlæben er carbon, motoren er carbon. Og hvis man selvfølgelig går ud på siden her, så har vi carbon på siden, vi har på motoren og hernede. Og så har vi selvfølgelig også alt det om bagpå. Så der er ingen tvivl om, at det fuldender virkelig. Jeg har ikke lyst til at skære med den. Og jeg har heller ikke lyst til at skære med den der. Dodge Viberen. Men det der er ved Dodge Viberen, det er, jeg har ikke rigtig lavet noget ved den her bil, udover at jeg har skiftet fælge, og jeg har skiftet gevind under vognen. Så det vil sige, at jeg har sænket den, og jeg har sat andre fælge på. Så i realiteten kan jeg nemt komme til at få en bil med til den her igen. Det vil sige, at hvis jeg sælger den her, jamen så kan jeg bare købe en Viber igen på et tidspunkt, skifte fælge og undervogn, og så har jeg altså samme bil igen. Så det er sådan, du ved, det er nemt ligesom at erstatte den her bil, hvis man kan sige det sådan. I har selv set projektet, eller i hvert fald mange af jer, der følger med på kanalen, og har fulgt med i noget tid. I har set, hvor kæmpe et projekt det har været. Bilen har været fuldstændig skildret. Og så ikke for at snakke om alle de her carbondele, som vi har ventet 2 år på at få hjem. Altså underlæben, motorhjelmen, sidesplitterne, dogtailen, diffuseren. Alle de her ting har vi altså ventet 2 år for at få hjem til den her bil. Og så er det bare, altså ved, der er lagt så meget tid og energi og kærlighed i den bil her. Så hvis jeg skulle bygge sådan en bil her igen, så vil der være et kæmpe stykke arbejde foran mig. Så det vil sige, hvis jeg skal af med den her bil, og skal have en tilsvarende på et andet tidspunkt, så er det ikke bare ligesom ved Viberen at købe et par fælge og en sænkning, og så havde du samme bil igen. Den her, den tager tid at bygge. Vi kan ikke blive ved med at stå og savle over den bil her. Jo, det kunne jeg måske godt, men så bliver det sgu en lidt for lang video, det her. Så derfor tror jeg, at det er blevet tid til at slutte dagens video af. Tak for i dag, Kasper. Tak for i dag, Tobias. Fornøjelse. Og ja, så er der ikke andet at sige end stay tuned, hvad der sker der her på kanalen. Sælger vi Eclipsen, sælger vi Viberen, sælger vi Supraen, sælger vi Aventadoren, så har vi ingen biler tilbage. Nå, ja, stay tuned. Vi får at se, hvad fremtiden bringer. Der er ikke andet at sige herfra end live your dreams.